Okay, vi har fundet 2 steder på det her halvåbne rør, hvor der skabes resonans, og et af dem, det er hernede. Der kan man altså tydeligt høre resonansen. Og det andet sted, det er her. Og ved at flytte på vandet, så kan man altså gøre røret kortere og længere, fordi at vandet det fungerer som væg, der reflekterer lyden tilbage. Så nu gør vi altså lige røret lidt kortere. Cirka der. Og så prøver vi igen. Og der kan man også tydeligt høre resonansen. Så fordi at vi har fundet 2 steder, hvor der skabes resonans, så ved at måle dem. Ja. Og den er målt til 19, og den anden er målt til 57. Så kan man trække de 2 fra hinanden. Ja, så vil en halv bølgelængde være, at 57 minus 19, som er lige nu 36, det er så kun en halv bølgelængde, så for at finde en hel skal vi bruge 36 gange 2, som er 72 cm. Og det kan vi også illustrere ved hjælp af vores tone A her. Bølgelængden på tone A. Der kan vi vise, at der lige præcis er en halv bølgelængde mellem de 2 steder, hvor der skabes resonans her. Det kan man se der. Ja, vi skal finde lydens hastighed, og det gør vi ved at bruge denne formel, hvor vi også skal bruge temperaturen, som vi så har målt til 21,8 grader. Og grader, det går så med hinanden, og derfor får vi så svaret i meter per sekund, som vi så har fået til 334,58. Okay. For at finde bølgelængden af kammertonen A, skal du godt bruge den her formel, som er overtonen, den første overtone og grundtonen, som giver en halv bølgelængde. Og vi har målt den første overtone til at være 57. Nej. Og grundtonen til at være 19. Det vil så ligne 38. Og så for at få hele bølgelængden, skal du gange det med 2, som er lignende 76 cm. Og det er hele bølgelængden. Når vi nu har fundet frem til bølgelængden af kammerton A, som er 76 cm, så kan vi så beregne lydens hastighed, og det gør vi ved hjælp af bølgeligningen. Og da vi ved, at bølgelængden den er 76 cm, kan vi skrive den ind her, men vi skal også lige huske at lave det op til meter. Gange frekvensen, som vi ved er 440 svingninger per sekund, eller hertz. Og det bliver altså 334,4 meter per sekund. Okay, så det vi har udregnet nu, det er, vi har udregnet den hastighed, som lyden har ud fra, hvad vi har målt. Og så har vi udregnet, hvad lydens hastighed er ud fra teori, ud fra en form og en ligning. Så nu vil vi gerne bestemme den procentvise afvigelse mellem de 2 hastigheder, vi har målt. Og det gør vi ved, at vi tager vores målte værdi, og så minuser vi den med vores teoretiske værdi, og deler den med vores teoretiske værdi. Og så ganger vi med 100 for at få 9%. Så vi har, at 330,88 meter per sekund, som er vores målte værdi. Den skal vi lave minus med vores teoretiske værdi, som er 344,58 meter per sekund. Og den skal vi så dele igen med vores teoretiske værdi, 344,58 meter per sekund. Alt det ganger vi så med 100 for at få det i procent. Og vi får så, at vores procentvise afvigelse, den er minus 3,98
Så der er altså en afvigelse på minus 3,98% mellem vores målte hastighed af lyden og vores teoretisk beregnede hastighed af lyden. Yes. En fejlkilde, det kunne være, at noget med temperaturen, hvis vi nu havde målt temperaturen, og så temperaturen så løbende havde skiftet. Og den anden fejlkilde er, at vi har målt forkert og ikke fundet det sted, der var mest resonans. Så vores målte værdi og vores teoretiske værdi, de burde jo egentlig være ens og give 0. Men vores, de har så valgt at give minus 3,98, så derfor så må der have været nogle fejlkilder. Vi kan konkludere, at vi har bestemt lydens hastighed ud fra vores forsøg, hvor vi har bestemt den ud fra et halvåbent rør. Og så har vi også bestemt lydens hastighed ud fra, hvor mange grader det var i lokalet, og sat den ind i en formel. Så vi har altså bestemt lydens hastighed sådan ud fra en teoretisk del, og så ud fra en praktisk del, hvor med et forsøg. Vi kan altså også konkludere, at vi har målt lydens fart i luft til at være noget mindre, end hvad den teoretisk set er, og at afvigelsen er minus 3,98%.